Velkommen. Som I kan se, så har jeg klippet hæk. Og så er det, man tager ud og i gang med en rive og pillebør og en mavetang. Eller man tager sine bioklipper og bioklipper afklippet. Så tænker man, men det er jo alt for meget med der. Nej, er det ikke. Lad os gå i gang. Så er det samlet op. Man kan lige køre over et par gange mere, så man lige får det med ud på asfalten her. Smart!